Aldrig vil denne dag blive glemt. Til evige tider vil den stå uudsletteligt i vort lands historie. For på denne dag blev Danmark overfaldet af Tyskland, på trods af aftaler og løfter. Lavtgående tyske bombemaskiner fløj i de tidlige timer i tætte formationer ind over det neutrale Danmark. Sortgrå og truende, drønende og larmende. En smertens dag. En lidelsens vej var begyndt. Kun få tænkte, at 5 lange onde år lå foran os. 2 tyske invasionsskibe var ved 4-tiden nordfra stået ind gennem havnen med en bataljon soldater for at besætte byen. Kastellet blev overtaget af de første tyske stødtropper, der om formiddagen benyttede det som kommandocentral. I hovedstaden fik indbyggerne et bedøvende chok. Med harme og sorg måtte københavnerne se byen blive besat af fremmede tropper. Frihavnsterrænet, Østerport og en hel del af den indre by blev i første omgang besat af svært bevæbnede soldater. Ved Grønningen blev Københavns kommandant, generalmajor Leslies, bil beskudt. Tyske vagtposter tog opstilling uden for de største hoteller. 100.000 af københavnere, der i de tidlige morgentimer strømmede til deres arbejdssteder, ville knap tro deres egne øjne, da de så byen besat af fremmede soldater i feltmæssig udrustning. I Bredgade blev det engelske gesandtskab besat, og gesandtskabspersonalet ublidt læsset op på en lastbil og kørt væk. Københavnerne rystede på hovedet og vinkede til englænderne. Fra flyvemaskiner nedkastedes grønne papirlapper med et opråb til det danske folk, undertegnet af den øverstkommanderende for de tyske tropper i Danmark, general von Kaupisch. På dårligt dansk-norsk forsøgte generalen at forklare, at England havde påtænkt at gøre Norden til krigsskueplads, hvorfor det tyske rige havde anset det for nødvendigt at tage landet i besiddelse, således at den tyske hær og flåde nu havde påtaget sig ansvaret for Danmarks sikkerhed. I løbet af dagen landsattes flere tropper fra transportskibet ved Langelinjekajen. Københavnerne fulgte landsætningen med nysgerrighed. Et led i de tyske besættelsestroppers aktion mod hovedstaden var angrebet på den militære flyveplads ved Værløse. Flyvertropperne havde tidligt om morgenen fået ordre til at søge ud til mobiliseringspladserne. Klokken godt 5 var flyvemaskinerne gjort klar, da tyske maskiner kom jagende i lav højde. Det lykkedes en af de danske maskiner at komme i luften, men den blev straks skudt ned, og 2 danske flyvere dræbtes. De angribende maskiner blev kraftigt og modigt beskudt fra jorden, men der var intet at stille op over for den knusende overmagt. Værløse flyveplads blev besat af tysk mandskab, materiel rullet ind, og næsten samtidig landede de første tyske lufttropper i lufthavnen i Kastrup. Overalt i de danske farvande dukkede tyske transport- og orlogsskibe op. De danske flådeenheder gjorde klart skib og var parat til at kæmpe. Den første alarmerende melding om den tyske besættelse kom klokken 4:15, hvor tyske tropper overskred den danske grænse. Det kom mange steder ved de sønderjyske afdelinger til kamphandlinger. Overalt vistes en fast og værdig holdning. Et mod og en disciplin, der var en hæder for landets ungdom. Dagen igennem rullede tyske panservogne og troppetransporter over den danske grænse mod nord. Uendelige rækker af materiel og mandskab blev på den solfyldte, kølige aprildag ført gennem landet. Byerne så man med undren, med skam og med sorg på dette optog af uønskede soldater. Skæbnetimen var over Danmark. Det frygtelige mareridt var begyndt. Ruttende og væsende, støjende og osende, jo de tyske biler og motorcykler og panserstyrker af de jyske landeveje mod nord.
Ad den østjyske længdebane rullede togstamme efter togstamme. Der var flere pansertog og ammunitionstog imellem. Her er ammunitionstogene. Vognen er mærket med et P. De første tyske tropper i Danmark havde selv maden med. Det var dog kun i begyndelsen. Senere gik det anderledes. Det viste sig også, at alle smørtrifler indeholdt dansk eksportsmør. Til Aalborg ankom flere marineskibe. Danmark var besat. Fra kongen og regeringen udsendtes meddelelse til det danske folk. Gud bevarer Danmark. Die deutschen Truppen haben die dänische Grenze überschritten. Die dänischen Häfen und Brücken sind besetzt. Die deutsche Luftwaffe hat die dänische Luftflotte zerstört. Die Festung Kastellet in Kopenhagen hat sich dem deutschen Kommandanten übergeben. Überall wurden die deutschen Truppen mit Begeisterung von den Dänen empfangen. Umiddelbart efter besættelsen red kongen sin daglige ridetur. I de svære besættelsesår blev kong Christian det samlende midtpunkt for hele det danske folk. For enhver, som følte og tænkte dansk. På Christiansborg Slot, i riksdagens fællessal, samledes riksdagens medlemmer for at drøfte de tunge timer i landets historie. Statsminister Stauning oplyste, at de 4 store partier ville blive repræsenteret i ministeriet. Statsministeren omtalte begivenhederne, der fulgte med besættelsen i Sønderjylland, om de kampe, der mange steder havde fundet sted, og statsministeren sagde: "Vi må dybt beklage tabet af gode danske sønner i denne morgens første timer." En afskyelig episode skete umiddelbart før tyskerne rykkede over grænsen ved Padborg. 3 grænsegendarmer blev her dræbt af civilklædte folk, der fra tysk side var sendt over grænsen for at bistå de tyske tropper. Det var simpelthen mord. Under stor deltagelse blev gendarmerne begravet. Dyb sorg blev de faldne soldater fra kampene den 9. april set til live. Den danske soldats mod og pligtfølelse vil altid lyse over deres grave. I København på Jagtvej afholdt tyskerne troppeparade. Støvletrampet skulle præsenteres.
Christians 70 års fødselsdag den 26. september 1940 blev en storslået hyldest til kongen. 10.000 og atter 10.000 tiljublede kongeparret på kørslen gennem hovedstaden. Et enigt folk med et ubrydeligt sammenhold gav her synlige beviser for den hengivenhed, det nærede for Danmarks konge i den tunge tid. Den voksende nationale stemning fik de danske nazister til at iværksætte en skarp propaganda og udfordrende demonstrationer. Blandt andet besluttede de at fejre mindet om de danske soldater, der havde ofret livet den 9. april ved et møde i Forum med påfølgende march til den lille hornblæser. Her talte blandt andre oberstløjtnant Kryssing. Mødet blev et fuldstændigt nederlag for de danske nazister. Tusinder af danske demonstrerede mod de danske landsforrædere, og politiet havde nogle travle timer. Ved udgangen af 1940 var nazisternes og de danske landsforræderes gæld til Nationalbanken I juni 1941 udbrød den tysk-russiske krig. Tynget af svære bekymringer, dømt til månedlang tavshed, er nu timen kommet, da jeg endelig kan tale åbent. Die Kapitulation ist jetzt angetreten, weil im Augenblick, in dem das Kommando als Fritz gefasst, wird Deutschland passieren. Samme dags morgen blev der fra tysk side givet ordre til arrestation af op imod 300 kommunister, deriblandt forfatterne Hans Kirk og Andersen Nexø og biblioteksdirektør Døssing. Den 25. november 1941 tiltrådte Danmark Antikominternpagten. En afgørelse, der fremkaldte demonstrationer over hele landet. De første alvorlige optrin under besættelsen. Arbejderbladet blev forbudt. Af Arbejderbladets aske opstod land og folk. Men med denne krænkelse af dansk retspleje blev den illegale aktive modstandsbevægelse i Danmark skabt. De første grupper i den underjordiske hær dannedes af kommunisterne, og de første illegale blade blev trykt. Mange flere illegale blade fulgte efter. Tusinder i den danske befolkning deltog i arbejdet for at bringe de meddelelser og nyheder ud til offentligheden, som den tyske censur forbød. Og medens kampen mod de tyske undertrykkere var begyndt inden for landets grænser, havde flere tusinde danske søfolk lyttet opfordringen fra engelsk radio om at sætte kursen mod allierede havne for at sejle i engelsk og amerikansk tjeneste. Gennem radioen sendtes ved juletid hilsner til de danske søfolk uden for spærrezonen. Til styrmand Einar Jensen, MS Nordsø, fra Gertrud, Inger og Lille Hanne. De fleste hilsner nåede frem, men mange dansk sømand havde allerede da givet sit liv i kampen for Danmark. Få dage efter den 9. april begyndte udvidelsen af flyvepladsen ved Aalborg nord for Limfjorden. Samtidig begyndte arbejdet med anlæggelsen af flyvepladser andre steder i Danmark. Disse flyvepladser står den danske stat i cirka 0,5 milliard kroner, uden tabet af 5.000 tønder land, som det bliver vanskeligt at gøre anvendelig igen. Lufthavnen ved Aalborg skulle være et af støttepunkterne i slaget mod England.
Alene i Sundby-Vorup Kommune overtog ca. 150 landejendomme. I Vadum ca. 100, og videre blev hovedvej nummer 17 inddraget. Tyskerne fjernede uden videre gårde og huse. De fleste blev revet ned, men mange blev også sprængt væk. Det skulle gå hurtigt, og det var kolossale områder, der skulle anvendes. I flere år lå arbejdsstyrken på 20.000 mand, der alle tjente store penge. Kampen mod tyskerne blandt befolkningen tog til i styrke. Modstanden voksede. I Aalborg blev Churchill-klubbens unge medlemmer anholdt efter at have forøvet en serie veltilrettelagte sabotager mod værnemagten. De blev idømt strenge straffe, men beretningerne om klubben og dens handlinger gik verden rundt. På mange måder kom modstanden til udtryk. Først så tager vi Göring i hans ben, og så tager vi Goebbels og slår han mod en sten. Så hænger vi Hitler i en strop ved siden af von Ribbentrop. Så siger de helt til grin, de 4 nazisvin. Den tyske besiddelse satte også i folkesundheden sine dybe spor. Alle sygdomme tog til. Epidemierne bredte sig. Lusene trængte frem. Fnatbehandlingerne steg. En nazistisk fnatmide. Snyltedyrene viste sig overalt. De grønne soldater slog som græshoppesværme ned over vort land. Forretningerne blev systematisk udplyndret. Når de tyske soldater drog hjem på orlov, kunne de knap nok slæbe de mange pakker. Overalt i gader og stræder sås pakkebærende tyske soldater og marinere. En tysk soldat uden en pakke var en sjældenhed. Store lagre blev bortført. Også denne slags pakker havde tyskerne under armen. Du kvinde, der giver en fremmed din gunst, forråder dit land uden blusel. Du viser for alle så skamløst din brunst. Du er for vor ære en trussel. Du smiler til den, der har kostet os blod, som trådte vor frihed og ret under fod. En afdeling tyske soldater på vej hjem på orlov. Man tør svært antyde, at de har forsynet sig. Også på andre områder begyndte udplyndringen af Danmarks beholdninger. Det er adskillige 1000 liter benzin, der i disse jernbanevogne føres mod syd, og de i forvejen knappe reservelagre herhjemme. På den jyske vestkyst begyndte tyskerne at anlægge en fæstningsvold af hidtil ukendte dimensioner. Den strakte sig langs hele kystlinjen som et værn mod engelsk invasion. Tyskerne forbød al adgang, og at fotografere var naturligvis strengt forbudt. Betonspærringer anlagdes. Vældige områder blev omdannet til minefelter. Dybt ind i landet strakte pigtrådene sig. Telegrafpæle, sømærker, observationstårne, telefonstolper skød op i tusindvis og skæmmede og ødelagde den skønne vestjyske natur. Den 3. maj 1942 døde statsminister Stauning. Med ham gik en epoke af dansk politik i graven.
Under stor deltagelse førtes kisten gennem byen til Bispebjerg Kirkegård. Dagen efter udnævntes finansminister Buhl til Danmarks statsminister. Kongens 30-års regeringsjubilæum blev en enestående hyldest til kongen. Den danske befolkning viste på ny sin hengivenhed for kongehuset. En anden form for demonstrationer vistes den første afdeling af Frikorps Danmark, der den 8. september kom hjem på orlov fra fronten. Styrken talte 33 officerer og 823 underofficerer og menige. Ved Sydbanegården blev korpset modtaget, og partifører Frits Clausen takkede soldaterne og hyldede Hitler og Himmler. Den tyske minister von Rente-Fink inspicerede frikorpsets folk, hvorefter marchen gennem byen begyndte. Udkommanderede danske nazister kastede blomster til landsforræderne. Ved siden af korpset gik civile provokatører, parat til at skride ind over for den danske befolkning, der køligt, tavst og fjendtligt fulgte marchen. Vreden, forbitrelsen mod tyskerne steg. Harmen mod nazisterne voksede. Det bar mod en krise. Den tyske øverstkommanderende i Danmark, Lütke, blev kaldt hjem og erstattet med general Hanneken, og som tysk befuldmægtigede udnævntes Dr. Best. Regeringen Scavenius dannedes, og næsten samtidig arresteredes folketingsmand Axel Larsen. Stats- og udenrigsminister Scavenius kører ind på Amalienborg, og samtidig forlader kronprins Frederik slottet. Mod slutningen af 1942 fik Danmark større og større byrder at bære. De tyske krav om leverancer voksede. Udnyttelsen af landet tog til. Utrolige mængder af fødevarer gik mod syd, og det danske forbrug blev stærkt begrænset. Hesteeksporten steg betydeligt, og Tysklands gæld til Danmark ved indgangen til det nye år var 2,5 milliarder kroner. I januar 1943 rettedes et luftangreb mod Burmeister Vagens afdeling i Strandgade i København. Bombemaskinerne kom jagende i lav højde mod målet, og der kastedes en række brand- og sprængbomber mod virksomheden. Der opstod en voldsom brand, der varede i mange timer. Det mægtige flammehav lyste vidt omkring. Og ved luftangrebet dræbtes og såredes flere mennesker. Sukkerhuset og andre bygninger i nærheden blev også ramt. Burmeister Vagens store montagehal blev ødelagt af flere fuldtræffere, og arbejdet måtte indstilles i lange tider. Christianskirken, der ligger tæt op ad Burmeister Vagen, fik mange skrammer ved luftangrebet. På Islands Brygge blev flere beboelsesejendomme ramt af bomber, og ødelæggelserne var store. Men trods tabene blandt civilbefolkningen og de omfattende skader, blev angrebet alligevel hilst med begejstring. Den 23. marts gik det danske folk til valg. Resultatet blev en strålende bekendelse til det danske folkestyre og til kongen. For de danske nazister blev det et kæmpemæssigt nederlag, der fik vidtrækkende følger. Den almindelige dansker forstod så udmærket, hvad der var en pligt på valgdagen, og gav riksdagen og demokratierne ude i verden, ikke regeringen, et håndslag. Det ukuelige danske lune fornægtede sig ikke.
Efter at København var idømt en bøde på 1 million kroner for drab på en tysk vagtmester, arrangerede en boghandler denne udstilling. I dette forår voksede den danske modstandskraft. Samarbejdet med England blev udvidet. Dagligt lød særmeldingerne fra London Radio. Her er London. Vi bringer en særmelding, der lyder. Astronomen taler i telefon. Hilsen til Jonna, Leo, Valentin, Erhard. Gennem særmeldingerne blev der givet meddelelser om, hvor og hvornår der ville blive nedkastet våben og sprængstof med faldskærme fra flyvemaskiner. Mange allierede flyvemaskiner blev skudt ned under overflyvningerne ved luftangrebene mod Tyskland. Her er en stor engelsk bombemaskine skudt ned ved Korsør. Men det hentede også, at tyskerne måtte nødlande midt i storbyen. Her er en maskine styrtet ned i Sortedamsøen til stor glæde for københavnerne. Sabotagerne bredte sig som en præriebrand over hele landet. Fabrikker og andre virksomheder, der arbejdede helt eller delvis for tyskerne, blev bombet. Ofte var der 4-5 sabotager på en nat. Krigen på hjemmefronten blev dristigere og dristigere, og mere omfattende. Sabotagen, Danmarks fornemste våben, havde 2 formål. At medvirke rent taktisk i de allieredes krigsførelse, og at hæmme tyskernes udnyttelse af danske produktionsorganer i videst mulig udstrækning. Hele denne sabotagekrig mod tyskerne var organiseret af danske patrioter, udført af danske styrker under dansk ledelse. Her går Nordbjerg og Vedels bådeværft op i flammer. Der fremstilledes tyske hurtigbåde. Det danske folk vil fortsætte den modstandens og aktivitetens linje, som er så afgørende nødvendig for vort lands fremtid. Forum i København blev sprængt i luften. Dristige sabotører anbragte ved højlys der en ølkasse med sprængstoffer midt i den store udstillingshal, der skulle være overtaget af værnemagten. Bombeattentatet blev vellykket. Ydermurene sank i grus, og det store glasloft blev pustet væk. 10.000 af københavnere valfartede til Forum, der hurtigt fik navnet Friluftsteatret. Iskagemanden gjorde god forretning med sin sabotageis. Samme eftermiddag spredtes denne løbeseddel over byen. Sabotagerne brød løs over hele landet. Der var tale om en virkelig offensiv. De store fiskepakhus i Esbjerg gik op i lurer. Byens arbejdere gik i strejke. Odense og Aalborg fulgte efter. I Aalborg skulle nogen bankassistent Erik Vangsteds
der blev dræbt af tyskerne under våbentransport, begraves den 23. august. Den unge patriot blev begravet tidligt om morgenen, men på det tidspunkt, hvor begravelsen skulle have fundet sted, var der samlet mindst 10.000 ved Ansgarkirken, og det kom til voldsomme optrin, hvor nogle tyske soldater blev jaget på flugt. Den 28. august ankom en stor motoriseret kolonne til København. Om formiddagen modtog den danske regering en henvendelse fra den tyske regering gennem Dr. Best, hvori den under henvisning til den senere tids mange sabotager, strejker og uroligheder krævede, at den danske regering øjeblikkeligt skulle erklære undtagelsestilstand over hele landet, indføre standretter, dødsstraf, tysk pressecensur og udtagning af gidsler i Odense i anledning af mishandlinger af en tysk officer. Det danske svar på det tyske ultimatum blev et klart nej. Med støtte af kongen og rigsdagens samarbejdsudvalg afviste regeringen det tyske krav som absolut uantageligt. Og bag denne betydningsfulde historiske afgørelse stod hele det danske folk. Det afgørende brud var endelig kommet. Danmarks stilling i verdensopgøret var klar. Om aftenen afholdes en troppeparade på Rådhuspladsen. Tanks og panservogne, maskinpistoler og håndgranater skulle demonstrere den tyske militærmagt i al sin vælde. Befolkningen skulle skræmmes. En tysk aktion var under forberedelse. Der blev affyret nogle skud mod mængden. Den 29. august om morgenen kl. 4 gik tyskerne til aktion. Det kom til ildkamp flere steder. Tapre og tro danske soldater blev dræbt. Tyskerne besatte vigtige poster, husarkasernen, radiohuset, Kronborg. Undtagelsestilstanden kuede ikke det danske folk. Tværtimod. De tyske forsøg på at gøre befolkningen bange strandede fuldstændig. Overalt optrådte tyske soldater som provokatører. Men københavnerne lod sig ikke gå på af revolver, maskinpistoler eller brutalitet. 4 tyske soldater med truende revolver. Her overfalder en tysk officer fredelige fodgængere. Se marinesoldaten til venstre i billedet. Han er stærkt beruset. Alligevel støttes han af politisoldaten bag sig. Også soldaten på hjørnet af trafikmestervagten har revolveren fremme. Se den modige tyske soldat midt i billedet slå den unge mand, der ligesom de øvrige danske ikke lader sig udfordre. Motorcyklen oppe til højre jager publikum. Besættelsesmagtens langvarige tålmodighed er udtømt fra med i før, og fortsætter de ansvarsløse befolkningskredse den kurs, som de ledet udefra er slået ind på, vil besættelsesmagten nu ikke længere kunne vise noget tålmod, men vil være nødt til at følge krigslovgivningens hårde bestemmelser. I Aarhus blev undtagelsestilstanden mødt med samme trods. På Banegårdspladsen overfaldt tyske soldater befolkningen.
Det officielle tyske nyhedsbureau DNB forsøger stadig at give det udseende af, at Danmark er et mønsterprotektorat, og at alt forløber tilfredsstillende, og meddeler derfor nu til eftermiddag, at det er som led i foranstaltningerne til sikring af den europæiske kyst, at der er erklæret undtagelsestilstand i Danmark. For den danske flåde blev morgenen højdramatisk. Det lykkedes viceadmiral Wedel at få en række instrukser igennem, og i København gav chefen for Søværnskommandoen, kommandør Grandjean, ordre til at sænke skibene. Artilleriskibet Niels Juel lå ved Holbæk og forsøgte under kommandørkaptajn Westermanns ledelse at sejle til Sverige. Men ud fra Hundested blev Niels Juel angrebet af bombeflyvere, skibet ændrede kurs og stod atter inde i Isefjorden, hvor det blev sat på grund i bugten ved Nykøbing Sjælland. Alt materiel af værdi blev ødelagt af skibets besætning. Efter tyskernes overfald på den danske hær og flåde blev både de menige og officererne interneret rundt om i landet. Her er marinesoldater spærret inde i en skole i København. Overalt viste befolkningen sin medfølelse for soldaterne. Kampene den 28. og 29. august kostede hæren og flåden 23 dræbte og 60 sårede. I København blev de dræbte under stor deltagelse begravet i en fællesgrav på Bispebjerg Kirkegård. Trods de langt overlegne fjendtlige styrker havde den danske soldat Agger, ligesom den 9. april, vist, at han var parat til at ofre livet for sit fædreland. Kongen flyttede til Sorgenfri Slot og holdt der sin 73-årige fødselsdag. Tusinder af københavnere kom med blomsterhilsner. Amalienborg Slotsplads lå øde og tom. Schalburg-korpset, landsforræderne, tog frimurerlogen på Blegdamsvej i København i besiddelse. I danske garderuniformer holdt de vagt foran hovedindgangen. Deres forsøg på eksercits var alle pengene værd. De var latterlige. I frimurerlogen var også oprettet et værgekontor, hvor ansøgere kunne melde sig. Og her er værgekontoret i fuld gang. Det er synd at sige, at intelligensen ligefrem lyser ud af den. I frimurerlogen var opmagasineret store mængder af den danske hærs materiel. Alt var tyvstjålet fra hærens depoter.
Allerede dengang lukkede træmmerne sig bag den. I slutningen af september ankrede flere skibe op på Københavns Red. Der gik rygter om en påtænkt aktion mod jøderne, og natten til den 1. oktober begyndte denne afskyelige menneskejagt. Hensynsløst og brutalt blev der gået frem over for de jøder, der blev fundet på deres bopæl. Under de slettest tænkelige forhold blev de ført til Theresienstadt. Tyskerne anholdt alle, lige fra bitte små børn til gamle mænd og kvinder, hvoraf mange dødssyge blev trukket ud af deres senge og slæbt bort. Harmen over jødeforfølgelserne var stor i alle kredse. Fra utallige sider blev der ydet støtte til organiseringen af det kolossale hjælpearbejde, der blev udført for at bistå jøderne. Dristige fiskere bragte jøderne til det fri Sverige, og det lykkedes at redde mange tusinde. For hvert af tyskernes overgreb voksede den illegale modstandsbevægelse. Den underjordiske presse fik et omfang, som i næppe noget andet okkuperet land. Mere end 100 blade udkom, skrevet, redigeret og distribueret af folk i alle samfundslag og af forskellig politisk opfattelse, men med kampen mod tyskerne som fælles våben. Danskernes mest virksomme våben i kampen mod fjenden var sabotagen. Sabotagegrupperne blev dristigere, dygtigere og talrigere. Her sprænges Heibers automobilservice på Lyngbyvejen i København i luften af Svend Lind-gruppen. Det foregik tidlig en søndag morgen. Aktionen var nøje forberedt. Mens de 4 mænd, de ser her, skaffede sig adgang til servicestationen, var de omliggende veje dækket med maskinpistolbevæbnede medlemmer af gruppen. Efter veludført arbejde forlader sabotørerne stedet i en ambulance. Ingen fabrik eller virksomhed, der arbejdede for tyskerne, kunne føle sig sikker. Sabotørerne trængte ind overalt. Sabotagens krigsmæssige betydning stod den danske befolkning klart. Der var enighed om den aktive modstand. Mod Storebæltsfærgen Sjælland blev rettet et bombeattentat. Kort før indsejlingen til Korsør skete en eksplosion i agterskibet. Under redningsarbejdet i færgelejet indtraf en ny eksplosion, hvorved 2 mænd blev dræbt.
Derefter blev færgen slæbt ud på ny grund uden for Korsør, hvor det meste af den brændte op. Bombeeksplosionerne i Sjælland var årsag til, at der ved overfartsstederne blev indført visitation af de rejsende. Visitationen blev i begyndelsen foretaget af det danske politi, men senere overtaget af tyskerne. Men ofte kom togene ikke ret langt væk fra stationen. Signalet viste stop. Jernbanesabotage. Den tyske militærtrafik udsattes for vældige forsinkelser. Tyskernes militære bevægelser blev stærkt generet. Og fra engelsk militær side er der ydet vores jernbanesabotører den største anerkendelse. I 1943 aflagde den tyske ørkengeneral Rommel visit i Jylland. Han ankom til Fanø i flyvemaskine og inspicerede de store fæstningsanlæg og den lange vold af kanontårne, batterier, bunkers, observationsposter og armerede stillinger, der strakte sig langs hele den jyske vestkyst. Store flyvepladser med kamuflerede hangarer. Kanontårnene i klitterne, godt skjult. Denne landsby er ikke andet end ren og skær camouflage. Selv tanksene er malet på husmuren. Da fæstningen Hansholm blev anlagt, blev fiskerlagets beboere tvangsevakueret til nogle små husvildebarakker langt fra deres daglige arbejde. Kystlinjen lå 10.000 andre. På flyvepladsen ved Aalborg blev der holdt mange indvielsesfester. Her er et nyt afsnit af den kæmpemæssige lufthavn blevet færdigt, og det skal fejres. De tyske byggeledere sammen med værnemagere og opportunister. Det går livligt til. Nationalbanken betaler. Medens bygherrerne festede, gik bombemaskinerne op fra lufthavnen med deres dødbringende bombelast. Også mod danske handelsskibe.
ikke blot Danmark, men hele den civiliserede verden rystedes over dette mord. Schalburg-tagen begyndte. Medlemmer af det landsforræderiske Schalburg-korps rettede attentater mod forskellige bygninger og institutioner landet over. Mens uvejret rasede over Danmark, førte kronprinsparret deres nyfødte til døbefonten i Holmens Kirke. Den kongelige porcelænsfabrik i Smallegade blev ødelagt. Borgernes hus blev sprængt i luften. Lægernes hus, Domus Medica, gik op i flammer. Biografteater blev lagt i ruiner. Filmselskabernes atelier blev splintret. Også idrætten blev hærget. Damernes roklubs og studenternes bådehus blev schalburteret. Og i en periode var tilskuere forment adgang til turneringskampene i fodbold. Linjepavillonen blev jævnet med jorden. Stormagasinerne fik facaderne ødelagt. En nat trængte ugerningsmændene ind i Tivoli og tilintetgjorde størstedelen af den gamle haves bygninger. I sommeren 1944 skærpedes stemningen. Den tyske terror med mord og schalburtager havde skabt et voldsomt had og ophidselse hos befolkningen. Da derfor tyskerne indførte spærretid, brød demonstrationerne løs med nye tyske provokationer, nye tumulter og demonstrationer mange steder resulterede i generalstrejke. Situationen tegnede sig alvorligt. Generalstrejkens krav var spærretiden ophævet og Schalburg-korpset landsforvist. Tyskerne trak tropper til hovedstaden. Der blev erklæret undtagelsestilstand, og samtidig blev alle udfaldsveje spærret og byen erklæret i belejringstilstand. Overalt opstilledes kanoner og maskingeværer, der pegede faretruende mod den ubekymrede og kampindstillede befolkning. Tyske patruljer kørte rundt i gaderne og skød i blinde. For gassen indrettede husmødrene sig med interimistiske ildsteder. Uden for de store mejerier stod tusinder i kø for at få mælk til børnene. Dåbsattest skulle medbringes. I Aarhus klarede man brødfordelingen på denne måde. Mange blodige episoder indtraf. På Nørrebro blev varehuset Bulldog på hjørnet af Nørrebrogade og Ravnsborggade stukket i brand. Adskillige forretninger blev ødelagt.
krævede 102 dræbte og 667 sårede. Men generalstrejken viste et nationalt sammenhold uden lige mellem alle kredse i den kæmpende befolkning. Strejken vakte enorm opsigt ude i verden. Folkets faste holdning, den urokkelige frihedsvilje, fik tyskerne til at bøje sig for strejkens krav. En stor sejr var vundet. På Udenrigsministeriets foranstaltning blev Frøslevlejren i nærheden af Padborg i Sønderjylland bygget, for at undgå at danske fanger blev sendt til koncentrationslejre i Tyskland. Tyskerne brød meget hurtigt dette løfte, som de brød så mange andre, og i en periode var lejren kun et gennemgangsled til de berygtede nazilejre. Der lyttes til en af lejrens illegale radioer. Det danske samfunds bundfald, Schalburg-korpset. Denne skare af landsforrædere, forbrydere, opportunister, blev efter den sejrige folkestrejke forflyttet til kasernen i Ringsted. De levede som små fyrster, levede højt på mange landsmænds bekostning. I Ringsted lejede de røvere og soldater. Det er ikke hjernen, der vokser ud. Stråene er camouflage. Der var den fordel ved Schalburg-korpset, at i dette uniformerede korps samledes landets udskud, sådan at man ved det tyske sammenbrud havde dem samlet og havde deres navne skrevet op. Schalburg-drengenes attentater bredte sig fra hovedstaden til provinsen. De bilende sprængningskommandoer og grupper rettede deres forbryderiske og morderiske virksomhed mod liv og ejendomme i næsten alle de østtyske byer. I Aalborg blev chefen for spejdernes nørrejyske division, læge Ratzel, dræbt på hjørnet af Ågade og Rosenlundsgade. Hele Aalborg fulgte den dræbte til graven. Enken med familie nedlægger blomster på morstedet. Her er Aalborg rutebilstation blevet ødelagt af bomber i 10 rutebiler blev mere eller mindre ødelagt, og tusinder af ruder blev knust i den indre by. Også det populære jyske forlystelsessted, Hillen, blev bombehærget. Tirsdag den 19. september, lidt før kl. 11, hylede luftværnssirenerne. Tyskerne forøvede deres gemene og skændige aktion mod det danske politi. Opråb til den danske befolkning fra den højere SS og politifører i Danmark, general Panke. Mord, sabotage og forbrydelser har i mere end et år været kendetegnet for det offentlige liv i Danmark. Det danske politi ønskede ikke at træde kraftigt op imod denne anarkistiske udvikling. Ved hjælp af tvetydige opråb, som blev forstået på den rigtige måde af den politiske underverden, troede man at kunne tilfredsstille den i opretholdelse af ro og orden interesserede besættelsesmagt. Besættelsesmagten ser sig derfor nødsaget
til at foretage en omorganisering af det danske politi. Indtil denne omorganisering er bragt til ende, indføres der derfor fra i dag, den 19. september 1944 kl. 12.00, politimæssig undtagelsestilstand over hele Danmark. Hele det danske politi sættes indtil videre ud af funktion. Den 31. oktober blev Gestapos hovedkvarter i Aarhus angrebet af Royal Air Force. Bomberne blev kastet med stor præcision, og samtlige bygninger blev mere eller mindre beskadiget. Gestapo-chefen for Jylland og hans souschef mistede livet. Hospitalet tæt ved tog ingen skade. Nogle dage før jul blev Østasiatisk Kompagnis statlige hovedbygning på Gammelholm i København sprængt i luften. Tidligt om morgenen blev bygningens bevogtningsmandskab holdt op. Cirka 25 mænd trængte ind i lokalerne og anbragte sprængstoffer. Det var massemorderen og terroristen Brøndum, der stod bag dette. I februar blev Odense offer for Brøndums og Bothils Nielsens hærgningstogter. Gestapos hovedkvarter i Odense, Husmandsskolen, efter det vellykkede luftangreb. Et af de dristiske kup mod tysk rustningsvirksomhed var sabotagen mod Dansk Industrisyndikat i Københavns Frihavn. Aarhus Radio på Vesterbro blev lagt i ruinhob. Som hævn for attentaterne mod de tyske militærtog blev nogle vogne i Jyllandsekspressen sprængt i luften i nærheden af Hobro. Ved katastrofen dræbtes 10, 30-40 såredes. Tyskerne tog det ikke så nøje. Her er ammunitionskasser godt dækket af Røde Kors-togene. Tyske sårede og flygtninge begyndte at komme til landet. Syge og elendige blev de bragt i land fra de store transportdampere. Al undersøgelse ved ankomsten blev skubbet til side. De blev ført direkte fra skib eller jernbane til deres logi. Sultne, lasede og lusede væltede flygtningene ind over landet. Alene til Københavns Havn kom op imod 300.000. En interimistisk aflusningsanstalt blev indrettet, hvor tyskerne badede og hvor klæder blev desinficeret i et forfærdeligt roderi. Skoler og offentlige bygninger blev beslaglagt til flygtningene, hvor langt størsteparten var i en rystende og forfærdende tilstand. Farlige sygdomme førte de med sig. En af de tyske ligevogne. Som et værn lod næsten hele befolkningen sig vaccinere. Lægerne havde forrygende travlt. Under et tilfældene var i besættelsen sidste år ca. 23.000. Alene syfilis-tilfældene gik fra 485 tilfælde i 1940 op til 4.034 tilfælde i 1944. En tidobling. I slutningen af marts 1945 angreb engelske moskitomaskiner det tyske politis hovedkvarter, Shellhuset i København. Læg mærke til, at bomberne falder, medens der blæses luftalarm. Bomberne faldt præcis, og Shellhuset blev komplet ødelagt. Der omkom et stort antal Gestapo-folk og tyske soldater. Som ved mirakel blev størstedelen af de danske fanger, der sad i øverste etage, reddet. Branden varede i mange timer, og røgen lå tyk og kvælende i det omliggende kvarter.
Desværre krævede dette bombardement et forfærdende stort antal danske ofre. En af de angribende maskiner kolliderede med en lysmast på banegårdsterrænet, og efter at piloten havde forsøgt at klare den farlige situation ved at lette maskinen for nogle af bomberne over Søndre Boulevard, styrtede den ned i den franske skole i Frederiksberg Allé. Katastrofen var forfærdende. 140 mennesker dræbtes, deriblandt ca. 100 børn. Når ulykken fik så frygteligt et omfang, skyldtes det først og fremmest, at tyskerne for sent gav flyvervarsel. I forbindelse med flyverangrebet på Shellhuset foretoges omfattende afspærringer i de tilstødende gader. Hippokorpset og tyske soldater gik angrebsvis til værks. Ejendomme blev besat, der blev foretaget visitationer, der opstod et voldsomt skyderi. Begyndte at fjerne kullagerne i Sydhavnen, sprængte sabotørerne først Langebro, og derefter sænkede de ved en dristig aktion 2 skibe i Københavns Havn ud fra Havnegade. Af frygt for, at Knippelsbro skulle blive saboteret, blev svært bevæbnede soldater posteret, og færdslen over broen måtte kun foregå i en smal rende på midten. Den sidste 9. april under besættelsen, uanset ordren om, at ingen måtte stå stille på broen, blev de faldendes minde hædret på Knippelsbro som alle andre steder i landet. I Randers var torvet med Niels Ebbesen midtpunktet for stilheden. På Rådhuspladsen stod 10.000 i erbødig stilhed og med blottede hoveder. End ikke da en bil med civilklædte hippofolk provokerede til uroligheder, lod folk sig rive ud af den andagsfulde ro. Der blev skudt fra bilen mod folk. Blev der søgt dækning for de hurtige kugler, og der måtte krybe i skyen. Der står den civilklædte bandit løber til venstre og skyder. Efter at Shellhuset var blevet bombet og gjort ubrugeligt, tog Gestapo Sankt Anna Palæ i Dronningens Tværgade i besiddelse, og herfra fortsatte stikkerne deres arbejde. Men tyskerne følte sig ikke sikre noget sted. Jernbanegade med Dagmarhus blev spærret med spanske ryttere. Det krævede en stor omlægning af sporvognsskinnerne på Rådhuspladsen. Næsten alle sporvognslinjer blev en overgang ført gennem Stormgade. Et nyt billede dukkede samtidig op i folkelivet. Gadeartisterne. Men trods den stigende uro kredsede Anders And hver dag over hovedet på københavnerne.
I de sidste måneder før befrielsen tæede hippofolkene sig som gale og afsindige. Apollo-teatret blev sprængt i luften. Allers store bladvirksomhed blev lagt øde. På mange måder demonstreredes mod de tyske overgreb. Da en ung mand var blevet skudt ned i Roskilde på åben gade, fulgte tusinder og atter tusinder ham til graven. I alle større byer knaldede maskinpistolerne ved nat og ved dag. Ofte kom det til ildkamp ved høj lys dag. Det var farligt at færdes på gaden. Fængslerne var overfyldte. I Vestre Fængsel sad fangerne i den tyske afdeling både 4 og 5 mand i eneceller under meget dårlige forhold. Også fængslet i Horsens var fyldt, og Frøslevlejren havde 3-4 gange så mange fanger, som det oprindeligt var meningen. Og selvom krigens fronter efterhånden nærmede sig Tysklands hjerte, og Tysklands knusende nederlag var at forudse, gik der stadigvæk transporter fra Frøslev til lejrene i Tyskland. Sådanne transporter foregik altid i de tidlige morgentimer. Der vinkes farvel fra kvinderne i lejren. Det var med ængstelse, man fulgte de deporteredes videre skæbne. Deportationen var et af besættelsens sorteste kapitler. Forholdene i koncentrationslejrene var rystende. 10.000 af mennesker blev dræbt af tyskerne. Sultet ihjel. Pint til døde. Brændt, og så tilbød det svenske Røde Kors sin hjælp. Under ledelse af grev Folke Bernadotte begyndte den humanitære og svenske aktion, der skulle komme til at betyde redningen for tusinder af danskere og norske og fanger fra mange andre lande i Europa. De hvide svenske Røde Korsbiler rullede gennem Danmark mod syd. Og i ugerne inden befrielsen lykkedes det at skaffe over 4.000 danske fra koncentrationslejrene til Danmark. Her vender det danske politi tilbage, og gensynsglæden er enestående. I Københavns Frihavn arbejdede russiske krigsfanger indtil kort før kapitulationen med at grave huller til sprængning af kajanlæggene. Over Københavns Frihavn blev alle de udenlandske fanger fra koncentrationslejrene i Tyskland ført til Sverige. Hjælpsomme og kærlige hænder tog imod dem og gjorde alt for dem. Men det var også nødvendigt. Hvad de svenske sygeplejersker og læger blev præsenteret for, kan ord knap nok beskrive. I laser og fjalter ankom de fleste. Deres lægeme var kun skind og ben. De fleste var præg af sult og af mishandlinger. Mange af dem var dødsmærkede. Den umenneskelige behandling havde nedbrudt modstandskraften i lægeme og sjæl. For dem var døden en befrielse. Den 4. maj om aftenen kom meddelelsen om tyskernes kapitulation. Danmark var atter frit. Besættelsens mareridt var endt. En vidunderlig følelse af glæde og taknemmelighed greb os alle. Vi var frie og fred.
værste år i Danmarks historie var endt. Men glædesrusen gik tankerne til de mange, der gav deres liv for at vi kunne få lov at leve. Til de mange, der blev ofre for nazismens jernhæl. De vil aldrig nogensinde blive